Goddag, det er mig og Christians video her i dag. What the fuck? Da! Det er så Christian, der sidder på venstre, nej faktisk højre side. Nej. Jo. Nej. Loser. Jeg laver en hjemme hos ham i dag. Nej. Men normalt så laver video hjemme hos mig selv. Og Anton han ligger og siger noget oppe i sengen. Det er Christians hund. I kan se ham, når det er, han vågner. Han sover lige nu. Nå, han er lige vågnet. Hvis I vil se ham. Kan du se? Nej, han vil sove også. Ja. Han vil sove, som Christian han sagde. Syre. Ja. Han gider ikke se kamera, så derfor er der et lille problem. Jeg sidder så her. Jeg vinker nu. Wow, så sweet. Det er min første video. Den skal hedde Christian. Nej. Hej Christian. Nej. Jo. I don't know. Anton han er rigtig sød. Det er Hannibal også. Fint. Hannibal han er nemlig min hund. Sådan her ser Anton ud. Sådan her. Ups, baby. Sådan. Ui, kan I se ham? Det er Anton. Ups, forkert vej. Min Anton. Ups. Det er deroppe. Husk det. Det er Anton. Yay! Siger man så. Ja. Det var så min video. Snart slutter den. Wow. Don't skip it. Hey. Det findes et billede. Find et billede. Jeg skal have en billede med Anton. Skal du? Nej. Så det er lige fra til Anton. Gør det ikke? Ja. Jo. Det er ikke Anton, der har det videre. Se. Det her det er en saks. Ja, Saks. Så gør det det. Det er Christian, der. Der er et billede af Anton. Det er med mig også på. Så find et ordentligt billede. Ups. Telefonen så putter. Så find et ordentligt billede. Christian han kigger efter et billede af Anton, som vi så lige før. Nå, det er sygt. Ja, jeg har vundet med skrivebord. Okay. Skrivebord. Fin hedder den. Den hedder IMG. Den er underlig streg der. Nej, 0370 JPG. Den er altså lige her, Christian. Nej, men... Der. Så, Christian han er i gang med at uploade sit profilbillede. Det er rigtig sjovt. Hvad det er. Jo, det er hans hund. Nej. Se, sådan. Det er Anton. Søde hund. Søde hund. Søde hund. Og her så på profilbillede. Anton. Nu har jeg fået et billede. Okay, nu skal vi høre noget musik. Nej, tak. Okay, det skal Den vi dag ikke. slutter for i dag. Hej!